I'm surfing. Fuck, jeg sidder fast i døren. Sidder du fast i døren? Ja, det gjorde jeg sådan set. Det er meget godt, hvor det er. Jeg har haft det, ja, lige siden det udkom. Men jeg er ikke særlig god til det, for jeg har næsten ikke spillet det. Det er mere CSGO. GG, eller ja, fungerer. Og shit. Hey, jeg tror jeg begynder at fjerne det her græs. Skide sej. Så er det bare parkeret den på en parkeringsplads. Ej, det må du undskylde. Der parkerer man jo aldrig ting, vel? Hvad er det, jeg spiller online sammen med Martin lige nu? Jeps. Og jeg går ind over halmbogen. Det var nok en god idé. Fuck, laver du? Kører for langt. Og jeg spiller online. Nå, man kan ikke dræbe sine venner. Fedt. Så kan jeg bare gøre i lige en lufthavn uden at få politiet efter mig. Awesome. I thought you were all about... Ej, det er ikke fedt, det der. Jeg ved ikke, om det er nok til at løbe det her. Det der vil være, altså for eksempel en tønde eller en radio eller noget. Det er forskelligt fra bane til bane, godt nok, men shit, der døde jeg da lige i hvert fald. Virus. Shit. Jeg fik en flyvetur. Altså, skal vi ud og skyde med sniper? Eller skal vi bare ud og lege med bat? Men jeg tror ikke, det tager EV. Jo. Det er ikke godt. Åh, damn! Så rammer jeg lige en kant. Jeg tror altså, at vi skulle have gravet gulvet en tak ned. Det kom det ikke. Åh, nå. Jeps. Ham den grimme. Selvom han faktisk er mig, bare jeg er guldfarvet. Husk, hvorfor kan jeg høre zombier lige nu? Ah! Det ser godt ud. Det er et fedt hus. Altså, lige nu er der nok mange, der mener, at det er grimt og sådan noget, men... Tje, sådan det. Men altså... fucking lorte opdatering, jeg får stress her. Det ved jeg ikke, om du vidste, Martin, men det er det altså. Det vidste du så ikke. det her, det var sang 3. Hej, det er Bonar. Det er endnu et klip med lidt heldigt FNAF-kill. Også bare lige hurtigt, men ja. Tak fordi I så med. Follow, hvis I er nej der.